Hej sammen og velkommen til den her video. Jeg spiller vi Ark Primal 4 sammen med Markus. Og vi må undskylde, at det har taget så lang tid at begynde at optage igen. Men ja, det må I lige leve med. Sådan er det. Ja, vi har fået... Mr. Karl her har lagt 6 æg. Ja, og vi skal ud og tæmme nogle dyr. Vi skal ud og tæmme et... Hvad var det? Elementaldyr, og så har vi 2 alfa kæblers. Et elementaldyr. Et stykke elementaldyr. Markus, kom her. Giv mig lige 3 sekunder, mand. Jeg har lige en masse lort på mig. Flyt dig, knejt. Øj, den har intet lort i, så flyt dig. Vi skal også bare ud efter... Vi skal videre ud. Elemental. Hvad skal der være for et? Hent 2 kartofler. Jeg har lavet kæbbel, Mathias. Jeg har det også på mig. Nå, ja. Har du taget en long neck og nogle skud? Ja, jeg har så bøsrøv. Hvad siger du til mig, man? Godt, kom. Var det ikke bare et... Tak. Så er vi på flyvetur. Hvad leder vi egentlig efter? Elementaldyr. Og vi ses efter, at vi har fundet elementaldyr. Så er vi tilbage. Vi behøver ikke snakke om det. Vores drag døde måske lidt. Den er også rent bøsse, sikkert. Fucking lortebøsse. Den døde af en primal... Ja, en eller anden primal lortedyr, mand. Ja, Fucking lortetings, mand. Ja, så... Hvorfor har vi ingen citroner? Hvor er citroner? Der er citroner! Ja, jeg har bare et dyr, jeg rigtig gerne vil have. Godt. Vi skal hen i ørkenen på en måde, Mathias. Han har nemlig set en... Phoenix! Og så kan... Ja, så må du få et eller andet lortedyr, Mathias, der er noget elementalværk. Jeg er ligeglad, jeg skal bare have min Phoenix. Og så pas. Ja, kan du ikke bare respawn over i ørkenen? Ja. Det ville være fedt, hvis vi havde lavet en seng derhen, Mathias. Ja, jeg tror, vi kunne nå den. Nej. Tror du, at vi har hjerneceller? Nej. Ja, Mathias, hvordan har vi tænkt os at tage hen til ørkenen? Løb. Okay! Jeg skal have gamma af, hører mig ikke. Jeg skal fandme også have noget gamma af, jeg skal. Gamma 2. Ja, det er også det, jeg på. Fanden er du løbet hen? Er ørkenen den vej? Ja, men vi... Ja, vi er tilbage. Vi har fået lavet nogle senge. Og vi skal til at tæmme en... Hvad det er? Ice Parrot. Til mig i. Jeg skyder første gang, og vi skyder begge på en gang. Ja. 3, 2, 1. 30.000 topper har den. Den er sur på mig, den er sur på mig! Okay. Jeg tror, den var sur på os begge. Det var lidt det, jeg frygtede, Mathias. Og der er en Buffon Dodo. Den er jeg ikke særlig glad for. Den må du... Og den flyver lidt så tæt på. Den må godt komme meget længere væk fra den, ja. Har du godt i din fucking bøsserøv, altså? Men du dør, eller gør du ikke? Det er også jeg bange for. Skal du skyde? Jeg kaster spyd efter den der misse derovre. Ja, nice! Den tur. Nej, der er noget, den fucking flygter nu! Ikke nu, seriøst. Og den er bare flået så langt bort i stand, den er. Ja. Der er den. Ja, den flød helt derovre. Ja, og på fangdodoen, den skal jeg lige forbi her. Den tur på dig. Den har lagt et æg. Og der er en Nuka-dodo efter dig. Der er alting efter mig, mand. Der er ikke det, der ikke er efter mig lige nu. Der er også en Buffon-dodo efter det højeste. Hvor fanden er tingest henne, altså? Den er flot til at lokke bort i sådan. Og Nuka-dodo! Der var ikke Nuka-dodo på dig, var der? Jo, der er sgu. Hvad snakker du om? Den eksploderede åbenbart. Så det er jo godt nok, ikke? Mathias, glemte du muligvis at gøre sådan, at jeg kunne respawn i sengen igen? Nej. Jo, det kan. Jeg skal vente 40 sekunder. Ja, det kan du fandme godt overleve. Ja, ved du, hvor den der parrot er henne, eller hvad? Nej, jeg var ikke løbet med. Hvor er du
du fucking spastisk, eller hvad? Nå, skal jeg lave det over nu, eller hvad? Ja, har du nedsat hjerneceller, eller hvad, Mathias? Ja, jeg har så... Men nu har fået den der dumme buffonting, så er altså også sur. Ja, det gav mig faktisk spas, hvad var sur. Jeg er så let. Det var det værste. Det var det værste, man kunne gøre. Jeg får lov til at respawn med simple bed. Det var den forkerte. Nej, det var... Var det? Nej, jeg har sgu da hjerneceller, mand. Der er på kontoen. Så er det så ikke sur på, jeg har fundet iceperioden. Okay, hvor meget tårper har den tilbage? 49k. Okay. Så sådan Og et den skud nede. mere, eller hvad? Er den nede? Ja. Ja, jeg skal lige hen til mit loot, Mathias. Her tingene og alt det, you know. Nej, beskytter ingen let. Okay, jeg ser mit loot. Jeg ser også den der buffon, som er stor og tyk og grim og ligner en fucking spade. Ja, men du skal... Hvor fanden er du nu? Du er derude. Ja, Kom nu. vi har den næsten, Mathias. Og så Sadel. snart vi har... Nej, skal den bruge en sadel? 2 sekunder. Hvor fanden? Jeg døde sgu da her, gjorde jeg ikke? Nej, den skal ikke bruge sadel. Eller hvad? Ja. Nej, det er armor. Vi finder ud af, om den skal bruge en sadel, Mathias. Hvad for nogle kort er du på? 8. Der er du. Nå, du er lige derhen, jeg ser dig. Kan du se mig? Altså bare lige rundt om den der. Men kan den, Mathias, kan den overhovedet samle en op, den der egentlig? Nej. Hvordan flippity flopper kommer jeg til ørkenen? Det er et godt spørgsmål. Hvor er kæblet henne? Der. Kom. Ja! Man skal bruge en sadel. Hvad? Er det så armor, det der, eller hvad? Electric Parrot Armor. Nej, Elemental Parrot Armor. Yeah. Ja, det tror jeg, det er den, du skal bruge. Hvordan fanden får vi den hjem til basen uden at dø? Det ved jeg ikke. Det er noget, du lige kommer til at bekymre dig lidt om. Fordi jeg skal bekymre mig om, hvordan flippity flopper jeg kommer hen i ørkenen. Vi skal lige hjem med den her. Du skal med. Nej, det må du fandme selv gøre, Mathias. Jeg skal ind i ørkenen og tæmme min tingespand. Tænk du sådan en despawn har ham lidt, Mathias. Nej, den kan jo godt despawn jo. Ja, hvor meget jeg kommer til at græde indvendigt, hvis en despawner, Mathias. Har du tænkt på det måske, var? Ja. Vi kommer tilbage, når at... Jeg har været tilbage med den her, og Marco har fundet sin Phoenix. Og vi har... Eller... Har tæmmet en... Eller Markus han har fået tæmmet en... Hvad var det? Og voksen måge. En forvokset måge. Den er altså også bare sej. Hvad fanden er det efter? Og det var bare din. Den har spist. Luk nu røven, når jeg optager, mand. Hvad skal jeg 22 kode? Den har spist 2 gange. Og 1 gang. Fuck, den er vild. Jeg har spist 1 gang til. Vi kommer tilbage, når at den er færdig med at spise. Så... Okay, så lader man følge efter mig. Så er vi tilbage. Vi fik ikke til... Jeg magte ikke at vente på den, der spiste færdig. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor vores parrot er. Den står et andet sted inde i hækken eller sådan noget. Men... Så mig og Markais, vi vil gerne bare sige hej hej og vi vil også gerne bare sige hey hey. Ses næste episode. Ja. Woo!